også Hanne. Far var altid meget ærlig omkring det at være alene, som han nu er blevet. Du meldte ærligt ud efter Hannes, eller efter Hanne gik bort, at du ikke kunne holde ud at være alene, og at du agtede ikke at spilde tid med at sidde alene derhjemme. Jeg husker i den forbindelse, at jeg var hjemme for at hjælpe dig med computeren. Og jeg ved ikke, om du nogensinde faldt ud af det, men det var egentlig min tanke, at jeg ville have vist dig, hvorledes man kunne lede efter en partner på internettet. Jeg kom bare aldrig så langt. Fordi du var allerede i fuld gang, da jeg har taget til. Jeg husker, at i den periode, der var du ret langt med. Hvilket jeg selvfølgelig er forståeligt efter alt det, som du måtte igennem. Du blev lidt sortsær i det, du mente, at det var næsten håbløst at møde nogen i din alder. Det var derfor ekstra dejligt at se, hvordan du pludselig blomstrede op igen. Og det kunne vi jo se var begrundet i, at du hurtigt faldt ud af, at du var faktisk ret eftertragtet. Det var lidt sjovt, fordi pludselig var du så begejstret, at du oven i købet indvidede os i, hvem du nu skrev med, og hvor de boede, og alt det der, du nu kører med. Jeg så endda billeder af dem, som havde meldt sig som interesserede. Her husker jeg specielt, at du fortalte, at der var ikke rigtig nogen imellem dem, som havde meldt sig som dude. Det var sådan, du udtrykte det. Der var kun én, og der synes du altså lige, at jeg skulle se billedet af hende. Men der var den have ved det, at hun boede altså ret langt væk. Hun boede helt i Slagelse. Og det mente du nu var for besværligt, da du synes det var simpelthen for langt væk. Men der var noget over hende fra Slagelse, som drak. For du valgte alligevel at skrive til hende. Og det gik ikke mange dage før du fortalte, at nu skulle jeg mødes på en campingplads på Fyn. Jeg forstod på far, at han havde skrevet til Helle, at afstanden var jo nok for stor. Men Helle havde svaret frisk og spontant. Og hvad så, Kaj? Og Helle anså altså i hvert fald ikke afstanden for noget problem. Da far kort efter jeres første møde berettede om, at han havde mødt Helle, ja, så kunne vi jo pludselig fornemme, at afstanden til Slagelse, den var efter fars opfattelse lige pludselig blevet mindre. Så jeg kan også tro dig, at vi unger, vi fik os et billigt ding over din kovinding. Vi vidste jo ligesom, der er klokken slået. Far, jeg vil benytte lejligheden til den dag til at sige tak for den tålmodighed, du har haft med os unger gennem vores opvækst. Dig og mor har altid arbejdet utrolig hårdt for, at vi kunne have det godt. Og jeg føler den dag i dag, at vi har været meget privilegerede. Både mor og jeg var meget uselviske, og vi var aldrig i tvivl om, at det var os unger, som blev forberedt frem for jer selv. Jeg ved jo bedre end nogen anden, at da vi blev teenager, var vi unger ikke nemme at have med at gøre. Og at vi dengang havde utallige uenigheder. Nogen af os. Nogle af os, ja. Specielt teenageårene, hvor det havde været et helvede for far og mor. Jeg var derfor benyttet lejligheden til at sige undskyld. Undskyld for den opførsel, som jeg udsatte både dig og mor for, dengang jeg troede, jeg var den klogeste teenager i hele verden. Jeg har vist aldrig fået det sagt, før vi nu står her 30 år senere. Men det er jo trods alt bedre sent end aldrig. Du skal vide, at jeg synes, at du er en fantastisk dejlig far, som jeg ser op til. Jeg er stolt af dig. Jeg elsker dig overalt på jorden. På mange